Vi er taget til Munkebo for at mødes med Nhi, som i det her program vil fortælle om hendes spændende liv. Nhi kom hertil som 13-årig sammen med sin familie som bådflygtning fra Vietnam. I dag driver hun Munkebo systue ved siden af et job som freelancetolk. Ja, Nhi, kom lige indenfor. Ja, tak. Velkommen til Munkebo systue. Ja, tak. Værsgo, sid ned. Tak for det. Kunne du tænke dig en kop te? Ja, tak. Det er ingefærte. Jeg ved ikke, om du har smagt det før, men... Det har jeg ikke, nej. Du har en lang historie, som går helt tilbage til din barndom. Jeg var 13 år, da mine forældre planlagde at flygte fra landet Vietnam. Efter jeg var færdig med 7. klasse, så flygtede min familie på min fars fiskebåd, som er på 9,5 meter lang og 4,5 meter bred, sammen med 53 andre. Vi er 7 i vores familie, så vi var 60 i alt på den lille båd. Efter 7 døgn på havet, så blev vi blæst ind på den malaysiske internationale badestrand af en voldsom storm. Og vi blev opdaget af nogle fiskere. Heldigvis var der nogen på vores båd, der kunne tale engelsk. Så spurgte vi dem, hvor vi var, og så fortalte de dem at vi var i Malaysia. Så tilkaldte de politiet. Vi blev modtaget og blev kørt til en militær lejr og været derude et stykke tid. Jeg tror, jeg kan ikke huske præcis, men jeg tror, det var en uge. Vi var der, mens vi ventede på, at de gør noget ved os, og vi må komme videre. Og så fandt det ud af, at vi skal sejle ud til en ø, hvor der boede 13.000 andre flygtninge, både flygtninge, på daværende tidspunkt. Det var i 1988. Og så kom vi på den flygtningelejr og var der nogle måneder. Så min far har nogle søskende, som bor i USA, en bror i Canada og en bror i Danmark. Og så har han selvfølgelig fortalt, at han har brødre og søskende i 3 forskellige lande. Efter første lande, som vi søgte at komme til, det var USA, som mange andre gjorde. Men så snart USA så, at vi har andre muligheder, der er familie i andre lande, så sagde de nej til os. Da vi fik et nej fra USA, så søgte min far at komme til Canada, fordi det er næst største land, som vi kendte dengang. Mens vores ansøgning blev behandlet, så kom Danmark ind og spurgte, vil I gerne til Danmark? Og det har vi aldrig tænkt på, for vi vidste ikke, hvor Danmark var og sådan noget, hvad det er for et land. Selvom min far har en bror, men vi hørte ikke så meget og vidste ikke så meget om Danmark dengang. Frygtede I så at komme til Danmark? Overhovedet ikke, men vi sagde, altså vi vidste, vi har aldrig tænkt på det, og så spurgte vi, om vi må tænke over det. Så mens vi får tid til at svare, så skrev min far et brev til min onkel her i Danmark og høre, hvordan livet i Danmark og sådan nogle ting. Og så fortalte min onkel lidt, hvordan det er og sådan noget. Så til sidst så besluttede min far at komme til Danmark, fordi hvis vi siger nej til Danmark, så ved vi ikke, hvornår vi kan komme til det tredje land, som vi kalder det. Ja, efter vi har sagt ja til at komme til Danmark, 10 måneder i alt har vi boet på den flygtningelejr, og så fik vi et flybillet til at komme til Danmark i sommeren 89, juli måned. Vi kom til Danmark sammen med 5 andre. Det vil sige, vi er 12 fra den samme flygtningelejr, der fløj fra Malaysia til Danmark den sommer. Sjov nok, da vi kom til Odense, det er fordi min onkel
bor i Svendborg, så kom vi til Odense, og så stod vi og kiggede lidt, og så vi slet ikke nogen, der kom og hentede os. Og så kom der en vietnamesisk mand hen og spurgte, hvor bor jeres familie hen? Hvem blev ikke hentet? Og sådan noget. Så sagde vi til dem, men min far sagde, at jeg kunne ikke se, altså min bror bor her, men vi kunne ikke se ham. Og så spurgte han, om vi har et telefonnummer, han kan ringe for os. Så ringede, så sagde min onkel, nå, er I kommet i dag? Vi har ikke fået noget at vide. Okay. Så ham manden, han er fra Odense. Han var fra Odense, og han sagde, at han har en stor bil, så han ville gerne køre os, fordi det er heller ikke så langt fra Odense til Svendborg. Så vi fik kørt af ham, den vietnamesiske mand, som kom til lufthavn og hente hans familie, som kom med samme fly med os. Og vi havde kontakt med dem, de bor et eller andet sted i Odense endnu. Da vi kom hjem til min onkel, så sagde han, at så fandt vi ud af til sidst, at sagsbehandleren var på ferie. Og inden hun gik på ferie, så glemte hun at give besked til min onkel, at vi kom den dag. Jamen, det var godt, det hele. Det så lykkedes alligevel, jo. Ja. Og siden så har vi, vi boede faktisk hjemme hos min onkel i et stykke tid, i en måned, tænker jeg. Den første måned, vi kom til Danmark, og det var en lille lejlighed, Var det i Svendborg? Det var i Svendborg, ja. Og en måned senere, så fandt kommunen et hus til os, så vi kan flytte. Og jeg kunne huske, da vi flyttede til det nye hus, så græd mine forældre. Fordi dengang i 89, da man flyttede, så købte kommunen alting faktisk, man har brug for en familie. Nye tilflyttede familie. Altså en kop, en skål, en tallerken, altså de har købt alt til os. Og så sagde mine forældre, at selve ens egen forældre kunne ikke give deres barn så mange ting, når de flyttede hjemmefra. Og de har de aldrig oplevet det. Altså de blev rørt af, at vi blev godt taget godt imod af det danske samfund. Og mine forældre var så glade af, at de græd på grund af det. Så I har været glade for at komme til Danmark? Det har I ikke fortrudt? Indtil nu har vi aldrig fortrudt det. Så fik vi, mig og min søster kom i skolen i en modtagelsesklasse for at lære dansk de første par år, tror jeg. Ja, det var. Og så kommer vi småt ind i nogle dansk klasser, inden vi kom helt ud. Altså, vi starter med matematik, dansk, engelsk for eksempel. Og så senere hen, 2 år efter, så kommer vi helt ud og går i en dansk klasse sammen med andre. Hvordan var det så at komme i gang med det danske? Var det ikke svært? Det var virkelig svært, fordi dansk er et sprog, som er faktisk helt anderledes end det sprog, vi taler til hverdag, som er vietnamesisk. Og det er noget med altså lyd og sådan noget, og bogstav. Bogstav er ikke det, er fordi vi er, jeg vil sige, at vi er en af de heldige, som kommer fra et land fra Asia. Vi bruger det almindelige alfabet. Altså, vi har nogle ekstra, ligesom dansk har æ, ø, å, som det andre sprog ikke har. Men I har ikke tegn, som man har? Nej, vi har alfabet ligesom her. Vi bruger alfabet ligesom her. Så selve ordene, de, selvom de er anderledes med sådan nogle lyd og stavelse, men bogstaver er ikke fremme for os. Men nu har du også fortalt lidt om, at sproget det er jo også blevet en del af din hverdag i dag, men det taler vi om lidt senere med dit tolkejob. Kan du huske noget fra din barndom i Vietnam, inden du flygtede, hvordan det var? Vi kommer fra en lille landsby. Først da jeg var 5 år, så flyttede vi en gang langt væk fra midt i Vietnam og helt over til Sydvietnam. Det var virkelig langt fra der, hvor mine bedsteforældre boede. Og så har vi boet der i 5 år. Min far var svejser dengang.
Og 5 år efter, så tænkte min far, at vi må flygte fra land. Vi må væk fra Vietnam, fordi der er kommunist, og der er mange ting, man ikke må i Vietnam. Og så ser min far, at vi har ingen fremtid at leve i det her. Og så har han tænkt og planlagt, at vi skal flygte fra landet. Det er derfor, flytter vi til en fisket landsby, hvor min far ejer en lille fiskebåd og fik lov til at komme ud og fiske. Men han gjorde det kun i 3 måneder, og så flygtede det. Det var sådan et dæk for, at var planen allerede der, at den skulle bruges til, at de flygtede. Inden vi flyttede, havde han plan om at flygte. Ja. Og så og det havde han så sammen med de andre, tre der var med. Tre år gjorde han klar alting til. Var han slet ikke nervøs? Altså, han har stået med jer som børn, og så skulle flygte fra det her kommunistiske styre? Det har været en stor planlægning om alting. Vi er 5 søskende i familien, og da vi boede i den lille fiskeby, så har mine forældre tænkt på at sende mine 3 yngste søstre på kostskolen hos nogle nonne. Så de boede faktisk på skolen, og vi hentede dem hjem kun om weekenderne. Så folk rundt omkring ikke lagt mærke til, at vi lige pludselig forsvinder en dag. Og han ville også kalde min farmor fra en anden landsby hjem til os og boede hos os nogle måneder, inden vi flyttede, og havde adressen hos os også. Så når vi flygtede, så blev min farmor og beholdt det hus, ellers så blev den taget. Så din farmor blev tilbage i Vietnam? Ja, og solgte det hus efter noget tid efter. Men vi flygtede. Men det fik ikke nogen konsekvenser for din farmor, at din far var? Okay. Nej, ikke. Kun hvis vi blev taget til fange, eller blev opdaget, eller sådan noget. Og vi børn, mine forældre har sagt til mig og min lille søster, som os to, som lige hjemme hele tiden, at vi må ikke fortælle noget som helst til nogen som helst, fordi de er livsfarlige. Og så går vi bare med den der hemmelighed, at mine forældre fortalte ikke så meget om flugten. Men de fortalte dog lidt til jer alligevel, at I vidste godt, der ville komme en dag, hvor I skulle. Ja. Og hvor gammel var I der, der er din søskende, da du blev bekendt med, at I... Jeg var 13 år, og så er vi 2 år imellem os alle sammen. Så 13, 11, 9, 7 og 5. Den dag, hvor vi skal flygte, så var min søster måtte være hjemme og sejle sammen med mine forældre ud og fiske. Det må man må gerne tage børn med. Og min far har øvet os med at komme ud og prøve, om vi bliver sø. Ja. Vi har øvet det, men jeg kunne ikke. Jeg blev så meget sø. Men alle os 5 har prøvet at komme ud og fiske sammen med mine forældre. Og så har de planlagt, at jeg skal hente mine 3 små søskende på en cykel. Jeg kunne ikke forstå, at jeg kunne klare den opgave dengang, fordi min far har cyklet med mig bagpå kun 1 gang. Og jeg skal cykle igennem 4-5 små landsbyer, indtil vi kom til den sidste landsby, hvor alle andre, vi kalder det for kunder eller gæster, der skal flygte med os, at være sammen med dem. Ja. Så jeg kunne huske, at min far sagde, nu kørte jeg hjem til onkel, et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, og du skal huske vejen, fordi du skal hjælpe mig med noget senere hen, sagde han. Ja. Og så blev jeg ved, når jeg sidder bagpå, så lægge mærke til, hvor han drejer og sådan noget. Man havde ikke sin GPS på et daværende tidspunkt, og jeg var for lille til. Men jeg kunne bare huske, at min far sagde, du skal huske vejen. Og det var kun den ene gang, han kørte mig. Og så senere hen, da vi flygte, så sagde han, du skal cykle hen til kostskolen og hente dine 3 små søskende. Og jeg cykler med alle 3 på cykel.
i så lang, altså igennem 4-5 landsby, til at komme hjem til ham, manden, der hjælper os med at arrangere flugten fra Vietnam, ja, sammen med 53 andre. Det er kun min søster, som sejler med mine forældre, ud og henter os om natten. Jeg kunne ikke, hvordan jeg kunne klare det. Jeg forestiller mig, altså min datter på 15 år i dag, er cyklet med bare én bag på cyklen. Jeg tror ikke, hun kan klare det. Men jeg cyklede med 3 små søskende, og den yngste var kun på 5 år. Og hvor langt var der? Jeg kunne ikke huske af et kilometer, hvor mange der var, men jeg kunne huske, at der var 4-5 landsbyer, jeg skulle cykle igennem. Altså for eksempel, jeg cyklede igennem Munkerbo, Dræby og altså, så mange. Vejnet, ja. Ja, ja, men jeg klarede det. Og så mødte jeg manden, som min far viste mig en gang, og så følger han os ud til sådan nogle små både, som sejler os ud til og gemme os et eller andet sted ud og vente på, at mine forældre kommer med fiskebåd og ja, henter os alle sammen der. Og så skal vi spille ham, manden på båden, som sejler os ud. Vi skal kalde ham for far. Og så mig og min søster, jeg skal koge ris på den, altså ligesom vi laver en scene, at vi er en familie, der på bor på ja, land, der bor på vand. Der er mange familier, der bor, de har ikke hus, de bor i en lille båd med tag, og så sover de derinde, og altså det er deres hus. Så vi spiller, at vi var en af dem. Ligesom man har sådan en husbåd herhjemme, ja, kan man ja, sige, ikke? Ja. Ja, på den måde. Og jeg kunne huske, at en af mine bror, han spillede et eller andet, og så faldt han og forknækkede, hvad hedder det, kravben. Okay. Og jeg vidste ikke, jeg havde ingen telefon til at kontakte mine forældre og sige, hvad skal jeg gøre? Og så en 13-årig pige, så tænkte jeg, jeg må cykle ham til en, der kan hjælpe, og jeg kender en dame, der, hun var ikke læge, men hun var en, der hjælp med sådan nogle små, hvis man kom til skade. Rifter eller sådan noget. Ja, ja. Sådan sagt sygeplejerske-agtig ja, ja, funktion. På ja, en måde, ja. Så hun er i eller anden familie med os, men altså langt fra i slægtning. Jeg kan ikke engang huske, hvordan forholdet med min familie, men jeg ved bare, at jeg kendte hende, og så cykler jeg med min bror derhen og sagde, han får, hvad hedder det, knækket kravben, så du må hjælpe ham på en eller anden måde, så satte hun et eller andet salvet på og, for at holde ham, så han ikke får så ondt. Men han græd simpelthen så meget, og da vi kom til Malaysia, så fik vi at vide, kom til på sygehus med ham, så fik vi at vide, at kravben var rækket. Men ja, ja, men jeg havde ingen mulighed for at komme til læge eller noget som helst, og ingen telefon til at kontakte mine forældre. Hvad skal jeg gøre nu? Jeg skal bare cykle alle tre. Og han græd simpelthen så meget den nat. Og min yngste søster sagde, åh, jeg savner mor, hun græder også meget. Og så blev det til en larm ude, og de andre siger, I må ikke larme, fordi vi gemmer os jo. Og vi har aftalt med mine forældre at komme ud og hente os klokken 1, ifølge, hvad hedder det, tidvand. Ja. Hvad hedder det tidvand? Tidvand, altså hvornår det er høj, eller flod og æb, det er tidvand, ja. Klokken 1 om natten, men vi venter til klokken 3. kommer mine forældre først, så sagde de, det er fordi, at de så nogle, politiet, både der sejler rundt omkring, så de tør ikke gå ind og samle os op. De var nødt til at vente til, at de sejler væk, før de kunne komme ind, og vi havde ingen kontakt med dem, så vi var bare så nervøse, men endelig så kom det, og vi fik, og så sagde min far, hvor hurtigt, og så alle sammen bare op til den lidt større båd, end de små både, vi var på. Og så sejlede I afsted i fiskerbåden. Hvor lang tid var I så der, inden I ligesom var i sikkerhed for, at I kunne blive stoppet? To døgn, så kom vi ud af Vietnam, søgrænser. Men sjov nok, at efter vi har boet på flygtningelejr i Malaysia et stykke tid,
der kommer folk nærmest hver dag. Ja. Og når vi hørte, at der kommer en båd med flygtninger ind, så løber vi ud til stranden og står og kigger og ser, om der er nogen, vi kender, kom på øen. Så en dag så mødte vi nogle af vores naboer, min fars fiskerven, og så fortalte han, at 2 dage efter vi var væk, ja, så lånte politiet deres båd og sejlede efter os. Okay. Men de kunne ikke finde os, fordi vi kommer jo helt væk. Men de vidste ikke, at I ville... Altså jeres gamle nabo, der vidste ikke, at I ville flygte. Nej. Og I vidste heller ikke, at de havde samme planer. Nej. Men sen nogle måneder efter, så kom de og så fortalte, ej, hvor sjovt, at I er, og vi mødte jer her. Men altså, jeg synes, verden er så... Jorden er rundt og verden. Ja. Fordi på de ø, den sidste, aller sidste dag, vi var på øen, så jeg en af mine veninder, som jeg kom i skole. Hun er nok en klasse over mig, ja, men vi cykler sammen i skolen hver dag. Så mødte jeg hende, og så spurgte jeg mine forældre, det er fordi de nye kom, de blev ikke delt ud i nogen lejlighed endnu, så blev de samlet på en scene. Ja. Vi har sådan en kæmpe scene, hvor vi holder underholdningen for hinanden og sådan noget der. Og de nye ankom, de blev samlet derop og sove den første nat altid. Så spurgte jeg mine forældre, om jeg måtte komme derop og sove med min veninde, der lige kom, fordi dagen efter, så skal vi sejle ud til en anden flygtningelejr ind i Malaysia for at vente på fly til Danmark. Så mine forældre sagde ja til det, fordi mine forældre kender også min veninde og hendes familie i Vietnam. Og så var jeg derop hele natten og snakkede med hende. Det var simpelthen så sjovt, og så sjældent, at man flygtede altså i så lang tid, og så langt væk, og så mødte man en, man kendte igen. Nogle år efter, jeg har boet her i Danmark, så var jeg til et bryllup i København, så mødte jeg hende igen i København, fordi hun havde en søster, der boede i Danmark. Så kom hun også til Danmark, men jeg vidste ikke, og hun vidste ikke, at jeg boede i Danmark. Så mødte vi lige pludselig i bryllupsfesten. Har du så kontakt med hende nu? Ja, altså ikke til hverdag, men ja, vi har kontakt, og så en gang med dem, så mødte vi hinanden her i landet, i et andet sted, og hun, hendes mands familie er fra Odense, så de kom til Odense en gang med dem, og så får vi en snak og en kop kaffe. Men det er da meget pudsigt, hun er havnet i Danmark også. Ja, ja, det er så pudsigt, at jeg mødte hende først i Malaysia. Det er så sjældent, at man gør det. Og så senere hen i Danmark, det er, jeg tænkte bare, wow, altså det er noget fra Vietnam og så til Danmark, det er jo en lang vej, og så flygtede vi jo hver vores båd, og så havner vi her alligevel sammen. Ja. Det er så vidunderligt. Men helt da du så kom til Danmark, nu kom vi så lige tilbage til lidt af din barndom i Vietnam, hvordan var det så at lige pludselig at stå her i Danmark? Det var selvfølgelig en stor forandring med både, altså vi kan kalde det for kulturschok eller et eller andet stor noget forandring i ens liv, når man kommer fra et helt andet kulturland med nogle forskellige normer og religion og alt. Jeg havde en ret stille barndom, fordi i min alder dengang ville jeg vurdere, at jeg hører til en lidt ældre generation, og at vi i min generation hører mere efter forældre end dem, der er født og opvokset her i Danmark. Altså, de har sådan en anden kultur at vokse op i. Mere fri opdragelse. Ja, ja, på den måde. Hvor vi er mere kulturelt. Mange ting, at vi skal stadigvæk følge de vietnamesisk. Ja. Ja, og religiøs. Vi er katolik, så vi går meget op i vores tro også. Vi er deltaget i... mange arrangementer i kirke, og vi går i kirke hver søndag, og altså sådan nogle ting, ja. Der har jeg stadigvæk.
hvor mine små søskende er mere frie i det, at de har nogle andre tankegang, end jeg har. Altså sådan vil jeg. Hvordan har du det så med det, at de ligesom har valgt at sige, ej, vi bliver lidt mere, vi holder ikke lige så meget fast i det, vi havde? Jeg har altid synes, at vi er ret heldige, vi vietnamesere, som bor i Danmark. Vi både kan sortere det gode i det vietnamesiske kultur og det danske. Vi kan jo frit valg at sortere det gode fra begge sider og leve med det. Så jeg har altid synes, at vi er så heldige på den måde, at vi kan både vedligeholde de vietnamesiske madkultur for eksempel. Det er så dejligt, at vi har så mange gode retter, som jeg kan være stolt af at præsentere det for danskere. Og stadigvæk kan nyde nogle andre stærke og gode side af det danske samfund og kultur. Så ja, jeg elsker det. Men du har det vietnamesiske køkken. Altså det er rart, det ligger fast, ja. Det spiser vi til hverdag. Og så en gang imellem noget kartofler med flæskesteg og kødsovs, spaghetti og pasta og sådan noget. Altså vi blander, men det meste er vietnamesisk mad, vi spiser herhjemme. Men hvordan så, da du stod her som 13-årig, du kom begyndte at lære dans, du kom i skole, og du fortalte, at I fik mange ting, du satte pris på, sådan I blev sat i gang for kommunen og sådan noget dengang. Ja. Men hvad skete der så videre i dit liv derfra? Efter 2 år, vi gik på modtagelsesklasse, hed det dengang, for at lære dansk, så kom jeg og min søskende ud i de danske klasse. Vi gik på Skorup-skolen, Tvedskolen i Svendborg og Skorup. Og så senere hen, efter jeg var færdig med 9. Så fik jeg lov til at komme på efterskolen. Det spurgte jeg mine forældre, og så fik vi økonomiske hjælp fra kommunen dengang, for mine forældre havde ikke arbejde dengang. De gik også på sprogskolen for at lære sprog og integrere os sådan, langsomt. Så jeg gik på efterskolen med hensigt på at kunne tale mere dansk på skolen og lære mere dansk. Og så er jeg klar til at komme på gymnasiet bagefter. Og det var et virkelig, virkelig godt år for mig på Vejstrup Ungdomsskolen i 10. klasse der. Et virkelig godt og rigtig valgt, synes jeg. For der var du i det danske 24 timer i døgnet, kan man sige. Men det var sjovt. Jeg er en af dem, der elsker sprog. Som du, du ved. Derhjemme, der taler vi stadigvæk vietnamesisk, for at vedligeholde vores modermål. Vi gik til vietnamesisk i weekenderne for at lære mere af det. Og så har vi så mange valgfag. I 10. klasse på Vejstrup Ungdomsskolen, der havde jeg 5 sprog på tale, fordi jeg har vietnamesisk som modmål, og så dansk som andet fremmedsprog. I skolen, der havde vi jo engelsk, og jeg har valgt tysk, fordi jeg kunne ikke vælge fransk. Jeg kan godt lide fransk, men jeg kunne ikke have fransk på Skorpskolen, fordi der var ikke nok, der valgte fransk til, de kan danne et hold eller en klasse. Så derfor var jeg nødt til at vælge tysk. Og da jeg kom på Vejstrup Ungdomsskolen, så var der fransk. Ja. Og så men så ville jeg ikke give slip på tysk, fordi jeg har lært det i 2 år, og så synes jeg, at det er synd, at jeg bare sådan smed det. Så skulle det også føres. Så holder jeg, så beholder jeg min tysk, og så tilvalgte jeg fransk og engelsk. Så har jeg vietnamesisk, dansk, engelsk, tysk og fransk. Så er der systuen her, vi sidder i. Ja. Hvordan startede det? Det var sådan en lidt sjov historie. Efter jeg fik mine 2 ældste børn i Nice, Frankrig, og som sagt kom og flyttede tilbage til Danmark i 2010, og så i 2011, der fik jeg min yngste datter,
på Odense sygehuset. Og efter barselen, så tænkte jeg, åh, hvad skal jeg arbejde? Jeg er uddannet som salgsassistent engang, men efter jeg har fået 3 børn, så synes jeg, at arbejdstid i butikker passer ikke så godt med 3 små børn og en mand, der ikke taler dansk, og som ikke er hjemme hele tiden. Det er derfor, at tænker jeg, at jeg må lave noget andet, som passer bedre. Og så i nogle år har jeg bare arbejdet i en grillbar og restaurant og forskellige brancher og se, hvad det passer mig bedst. Til sidst så læser jeg i avisen, at Bitten Nannestad, hun har åbnet en sygestue i Kerteminde. Ja. Og så tænker jeg, at jeg vil komme til hende og spørge, om jeg må komme i lære hos hende i praktik, ja, dengang. Men hun var splinterny. Hun har kun åbnet butik i 3 måneder. Og var i gang med at flytte til en anden lokal, og de var i gang med at bygge det om og sådan noget. Så sad hun faktisk i en afskærmet lokal med alt muligt ting rundt omkring, og så kom det ind til hende og gerne ville komme i praktik. Så hun var helt vildt forvirret og sagde, nej, jeg har ikke råd til ansat nogen. Så sagde hun, må jeg sidde ned og stille og roligt og snakke med dig lidt? Og så sagde hun, ja. Det er fint. Og så snakker vi, så sagde jeg til hende, at jeg vil gerne være praktikant, og en praktikant koster dig slet ikke noget. Tværtimod, at jeg kan arbejde gratis for dig, og så kan du lære mig at sy. Så tænker hun lidt, så sagde jeg, jamen det lyder ikke så tosset. Og hun har også brug for en, der kan hjælpe og snakke med hende. Så det ville være sjovt, tænkte hun. Og så sagde hun ja til, at jeg kom i praktik hos hende. Og efter 3, man måtte komme i praktik i 3 måneder. Og så synes jeg, at jeg kunne godt lide det her. Ja. Det er noget kreativt, og det er noget med hen, og jeg elsker det. Og så sagde jeg til min sagsbehandler dengang, om jeg må forlænge min praktikperiode med 3 måneder mere, med henblik på, at jeg vil lære de her fag mere. Og så, ja, det fik jeg lov til, men jeg måtte ikke bare forlænge det så mange gange, jeg har lyst til. Jeg vil gerne, men ifølge lov, så må man ikke. Nej, det er klart. Så fandt jeg ud af, at man godt må gøre det, at jeg blev ansat med løntilskud. Ja. Det fik jeg lov til, også 3 måneder, og så forlænge med 3 måneder. Så det er faktisk 1 år i alt, at jeg er hos hende som lærer, lærling. Og så, ja, så lærte jeg så meget, som det kunne lade sig gøre. Og så sagde hun, efter 1 år, så sagde hun, hun vil gerne ansætte mig 2 dage om ugen. Det er mandag og tirsdag. Ja. De dage, hvor hun lukkede butikken faktisk dengang. Ja. Og så var jeg hjemme hos hende på hendes værksted og arbejdede sammen med hende og lærte en masse ting. Og så det var så hyggeligt, at jeg tager altid noget vietnamesisk mad med, hver gang jeg er hos hende. Så hun har også smagt over 100 retter eller sådan noget. Jeg tager forskellige mad med hver gang. Og så hyggede vi og havde det godt at lære. Hun lærte mig så mange ting på den måde. Senere så sagde jeg til hende, at jeg kan sagtens passe butikken i 2 dage for dig. Du holder stadigvæk fri i de 2 dage, men jeg åbner butikken. Så ville hun gerne gå med til det. Okay, og så var du så den, var der jeg, på butikken, ja. Så åbner jeg Bitten sygestuen i de 2 dage i en periode. Og så var der ikke nok kunde til, at hun kunne betale min løn. Nej. Så sagde hun til mig, at hun ville fyre mig en dag. Ja. Så hun beholdt mig kun den ene dag. Men så hendes far, som ejer det her hus, jeg bor i dag, ja, på daværende tidspunkt sagde, du må ikke fyre Nhi. Han skal nok betale min løn den ene dag, så jeg kan være hos Bitten. Og det var pænt. Ja. Det var simpelthen så pænt. Jeg var simpelthen helt rørt. Og så var jeg der i en periode, så blev han desværre syg, og så gik bort senere hen. Og efter jeg nu gået bort, så ville Bitten gerne have, at jeg skal leje det her hus. Så du har lejet huset nu? Ja, men jeg havde ikke råd til det.
for huslejet er for høj til mig. Ja. Men så spurgte jeg bitten, at må jeg komme og se huset alligevel? Ja. Så kørte vi her hjem og kiggede. Huset var helt tom, og sådan noget. Jeg var forelsket i det med det samme, da jeg kom herind. Og så fordi man kan se ud til vandet derude i vores baghave. Ja, der er flot udsigt herfra, ikke? På, det er simpelthen så dejligt. Det er jo på vejen op til Munkebo Bakke, sådan, hvor skråningen starter. Altså et dejligt sted. Så sagde jeg til hende, at jeg ville så gerne bo her, flytte ind og bo her. Men hvad er det mindste husleje, I kan gå ned? Fordi hun har to søskende, hun skal dele det her hus med os. Så sagde hun, hun skal lige snakke med sine søskende først. Og så bagefter så sagde de, 7.000, er det okay? Ja. Men jeg betalte min husleje på daværende tidspunkt 5.800. Så sagde jeg, okay, fordi det her hus har et bedre beliggenhed. Og så kan jeg simpelthen så godt lide, og det passer til vores familie. Det er lidt for lille til vores familie, men dengang vi flyttede ind for 5 år siden, så var børnene stadigvæk små, og så sov vi alle sammen på et værelse. Så havde vi stadigvæk en kæmpe stue og et værelse til års. Men lige nu, indtil nu er børnene blevet lidt større, så vi blev lidt... vi fylder lidt mere. Vi fylder lidt, ja. Ja. Men altså lige pludselig, så er de jo væk igen, og så er der plads. Ja. Og så sagde jeg, de er okay. Så de går med de så lidt tolkning, jeg har. Altså cirka 7-10 tolkning om ugen, det er jo ikke meget. Ja. Men jeg vil ikke give slip, fordi som sagt, at jeg lærer simpelthen så meget at hjælpe. Følte, altså jeg følte godt. Når jeg... Ja, for nu kommer vi sådan over til det der med tolkning. Men vi skal lige med systuen have helt på plads. Du har, du har også måttet udvide... Ja, jeg var faktisk hos bitten i 8 år. Det blev 8 år i alt, i al den tid, hun har haft systuen. Og så sidste år, der gik hun på pension, fordi hun havde gigt. Efter hun var gået på pension, så sagde bitten, hvad skal jeg så gøre? Jeg kan ikke leve med min tolkede løn, fordi det var simpelthen så lidt, så sagde hun til mig, altså, du må ud og åbne din egen sygestue, Mie. Så sagde jeg, nej, det kan jeg da ikke. Jeg var simpelthen sagde, nej, jeg kan ikke. Så sagde jo, det kan du godt, sagde hun. Men jeg var bange, fordi jeg sagde, jeg har ikke råd til at komme ud og lege et lokal, og så alene med 3 børn og sådan noget. Så sagde hun, du behøver ikke lege nogen sted, du kan gøre det hjemme hos dig selv i starten. Ja. Og så gjorde jeg det i vores stue, men kun i en måned, så tænker jeg, at nej, det her går ikke så godt. Så lige pludselig en dag, så tænker jeg, for jeg tænker nogle, lokal her i Munkebo, om der er nogle tom, og så vil jeg undersøge, hvordan med husleje og tider med tolkning og sådan noget, om det kan lade sig gøre for mig at åbne en lille, bare en lille et. Men så lige pludselig, så tænker jeg på det her carport, og så ringer jeg til bitten. Bitten, kan vi gøre noget ved her det carport? Så ringer hun til kommunen og hører, så sagde jeg, I må gerne bygge en skur på 10 kvadratmeter. Så sagde jeg til bitten, det er nok til mig. Det er derfor, at de bliver til det her i dag. Og jeg er simpelthen så glad for at komme til det her beslutning, fordi jeg kan arbejde her efter min tolkning og efter at passning af mine børn, og mine børn er bagved. Når jeg sidder her og arbejder, så har jeg ro. Ja. Og det er derfor, at det bliver til det her lille sygestuen i dag, der hedder Munkebo sygestuen. Jeg vil kalde det Nye sygestuen, men jeg tænker, altså mit navn er et lidt anderledes navn, så det kan være svært for nogen, som ikke har mødt mig, ikke kendt mig før. Så det er nemt, og det lyder også Munkebo sygestue. Altså, det er nemt for alle at kunne sige og kunne finde, kunne genkende det. Ja. Så. Og kan kunderne nemt finde dig hernede? I starten nej, fordi vejen hertil er, skiltene er for småt, så de kan ikke se numrene. Men dem, der har været her og ved, så kan de komme med lukkede øje. Vil jeg sige til dem, og det
Ja. Skal jeg lave et lille skilt op ved vejen, sådan lidt, ja, hvor der står Munkebo Systue? Jeg ved ikke, om man må. Så altså, jeg har ikke haft nogen problem med kunder, nej, der slet ikke kan finde hernede. Jeg har bare sendt deres adresse. Nogen kom og sagde, ej, hvor er det svært at finde, ja, herinde, når man ikke kender området. Ja, men ellers så, ja, okay, så kan, ja, kan folk godt finde, ja, hernede til mig. Men det er vel også lidt rart at have det hjemme, er det ikke det? Eller vil det være rart at have de her lokaler, du taler om, og du giver bare på udkig efter? Jo, jo, det var det. Altså, jeg tror ikke, jeg vil kunne klare det, fordi jeg kan ikke holde åben i dagtimerne. Og om aftenen, så ville jeg helst være i nærheden af mine børn, for jeg ville ikke føle mig tryg, hvis jeg klokken 5-8 sidder i et lokalt et eller andet sted derude i Munkebo Centrum, og mine børn er hjemme alene. Det ville jeg ikke. Hvordan er sådan en dagligdag her i systuen? Jeg lukker jo om dagen, så åbner først klokken 5 om aftenen til klokken 8. Min kunde er vant til at ringe eller skrive til mig, inden de kom. De fleste, det er så sjældent, at der er nogen, der dukker op i åbningstiden, uden at ringe eller skrive til mig før. Fordi en gang imellem, så kan man risikere at komme til en sygestue, selvom det er mellem klokken 5 og 8 om aftenen. Og så ser man skilt på døren, at jeg er ude på noget akut opgave. Ja. Det kunne ske en gang imellem. Det er ikke så tit, men det kan ske. Så de kunder, som er stamkunden, vil jeg kalde dem, de ved, at de skal ringe eller skrive i forvejen for at undgå at komme forgæves. Nu skal vi lige have en tår den her dejlige te. Ja, ingefærte. Ingefærte, ja, som du oven i købet har fået hjem fra USA. Og det leder mig så hen til sprog, USA og tolkning. Du har selv været inde på det før. Ja. Det er dit andet erhverv. Det er det. Jeg har altid kunne lide sprog. Og selvom jeg flygtede fra landet, da jeg var 13 år, så har jeg lige siden vedligeholdt og læse og studere meget i de vietnamesiske sprog. Jeg har aldrig været tilbage til Vietnam, siden vi flygtede fra landet i 88. Det vil sige 35 år siden. Jeg har aldrig kommet tilbage. Men hvorfor egentlig ikke? Er det politisk, vil det være farligt for dig at komme tilbage? En af grunden er, ja. Altså, hele min familie har været tilbage mindst en gang. Jeg har ikke, fordi jeg har virkelig ikke lyst, altså endnu. Jeg har ikke lyst endnu, for det første, at jeg har ikke nogen familie til at komme tilbage til. Jeg har godt nok mine mostre og onkler. Men dem så jeg alle sammen her i Danmark. De kom til Danmark som turist løbende. Så jeg har mødt dem og har ikke sådan kontakt med dem til hverdag heller. Det er mere min mor, der holder kontakt med dem. Så jeg savner faktisk ikke noget, må man sige. Men jeg vil gerne tilbage og tage mine børn med, så de ved, hvordan Vietnam er. Jeg kender Vietnam kun igennem videofilm på YouTube. Der tager jeg tit sådan en rejse på den måde, at jeg ser forskellige steder i Vietnam på video. Og jeg synes, Vietnam er et virkelig flot land, og ja, med mange. Så du vil gerne derned, men det skal være sammen med børnene? Ja, ja. En dag. Jeg ved ikke, hvornår endnu, men jeg vil gerne tilbage. Ja. Er der mere familie tilbage i Vietnam? Det er kun mostre og kusiner og fætter. Alle mine bedsteforældre er døde, og nej, ikke sådan nær, ikke kernefamilie, nej. Hele min familie er her i Danmark. Men sproget er holdt ved lige, og du arbejder med det både ved kommune og politi. Kan du fortælle lidt om det arbejde? Selvfølgelig kan du ikke gå ned i detaljer, men hvordan er dit arbejde? Jeg elsker sprog. Det er derfor, at jeg ønsker at arbejde som tolk for længst, men jeg tror ikke at komme i gang, fordi jeg synes, at mit vietnamesisk er ikke nok til det. Men da jeg snakker med min familie en dag i... Jeg startede faktisk arbejde som tolk fra 2015. Så det er 7 år nummer 8 i år. Og så sagde min familie, det kunne du sagtens
altså med mit vietnamesisk, så kan jeg sagtens være tolk. Det er derfor, skrev jeg nogle ansøgninger til Odense Kommune og forskellige steder, og så blev kaldt ind til samtale og fik jobbet, og har været til forskellige kurser for at forbedre, ikke med sprog, jeg forbedrer mit sprog hver dag, jeg kom på arbejde. Der lærte jeg en masse, det er derfor, at jeg, selvom jeg ikke har så mange timer om ugen, men jeg vil ikke slippe på det, fordi jeg synes, det er et virkelig spændende job. Især når jeg er den type, der elsker sprog, og så kunne jeg mærke, at jeg lærte det selv en masse på mange forskellige områder. Som sagt, at jeg arbejder både for kommunen og politiet i retten og psykolog på UH, alle afdelinger på UH og skole og sådan noget. Altså arbejde med familie. Og Og de ringer jo også til dig i udenfor for åbningstid, kan man sige. Altså når hele døgnet, når som helst. Jeg blev ringet op af, hvad hedder det, vagtcentralen en gang for 14 dage siden, klokken lidt i 5 om morgenen. Og så troede jeg, at det var noget galt med mine forældre, fordi min forældre er ældre og bor alene i Marslev. Så var det vagtcentralen, der ringede, fordi der var en patient, der ikke talte dansk, har ringet til dem og kunne ikke fortælle dem noget, men jeg har tolket for den patient i så mange år nu, og jeg har også været, mentor for ham i en periode. Det er derfor, at i hans journal stod mit telefonnummer. Det er derfor, at de ringte til mig og ville høre, at jeg skal ringe til ham og høre, hvad der er galt. Ja. Så til sidst så fik jeg en ambulance ud til ham, fordi han har svært ved at trække vejret, og han har mange sygdomme i sig. Det var godt, ja. Ja. Så der er mange, med tolkearbejde har jeg oplevet, eller til stede af nogle situationer, som man vil aldrig opleve det, hvis man ikke arbejder som tolk. For eksempel være med til en operation i øjnene, og til narkoslærer, og sådan forskellige ting, som man aldrig vil opleve, hvis man ikke selv er i det. Så ja, du kommer med til mange ting, og, ser det, ikke? Og det er vel både noget, der også, man kan vel også godt have lidt med hjem, hvor det kan gøre lidt ondt på scenen. Ikke? Der kan vel være nogle sociale forhold også. Ja. Vi skal ikke ind på noget af det, men hvor man tænker, Når jeg tolker for kommunen, og de drejer sig om familieproblemer og børn og sådan nogle ting, der bliver man meget rørt, altså hurtigt rørt. Og nogle gange er jeg mere ked af det end borger, fordi jeg kan sætte mig ind i deres situation, og min, deres børn er på min børns alder, og sådan nogle ting. Ja. Det gør, at man bliver virkelig påvirket af det bagefter følelsesmæssigt. Og så nogle gange så arbejder man i retten og kommer på fængsel sammen med advokat og og sådan nogle ting. Det er ret spændende, synes jeg. Selvfølgelig er jeg ikke glad for at komme i retten eller i fængsel, fordi så ved jeg, at vietnamesere har lavet noget ulovligt. Det er jeg slet ikke glad for overhovedet. Men så har jeg oplevet det og prøve at se det. Men det er der, uanset om man er vietnameser, dansker, eller hvad man er, etnicitet, ikke? Så er der ulovligheder. Ikke? Der er også nogen, der laver noget godt, sikkert. Ja, selvfølgelig. Hvor du også skal tolke. Jo. Ja. Men det er jo... Og så, så har jeg nogle apps, som jeg kan vise fra Tolk Danmark, for eksempel. Så kan jeg tjekke, om der kommer nogle opgave og se datoen og tidspunkter, og så tjekke min kalender, om jeg kan tage den opgave. Her der står for eksempel den 22. marts. Jeg skal have den ved mig hele tiden. Og klokken 10.25 til 11.25, for eksempel, jeg har stadigvæk tom den dag, så jeg kan godt tage den her opgave ned, hvis jeg har lyst til det. Er der mange vietnamesere, altså i Danmark, som tænker, at der med tolkning, altså sproget, det er der
Altså, der er opgaver nok. Der er en del, der har brug for tolk, selvom mange af dem har boet i landet i over 20 år. Men det er dem, der kom til Danmark som familiesammenføring dengang, eller kommer fra flygtningelejr, ligesom vi gjorde, eller af mange forskellige grund, at de kom til Danmark, men de fik ikke mulighed for at lære det danske sprog sådan ordentligt i starten. Nogle måneder eller et år, så skal de ud og arbejde og forsørge familien. Til hverdag kan de sagtens klare med deres dansk kundskab, men når de skal til læge eller snakke med kommunen eller sådan noget, ind i sådan noget dyb i noget sag og sådan noget, så kan det ikke udtrykke sig. Det er dem, der har brug for tolk. Og hvis man sammenligner med andre folk, altså kulturer, så er de vietnamesiske meget lille. Så det er derfor, at jeg har aldrig nok timer, kan man sige. Men hvordan er det at tolke? Er det ikke svært? For eksempel i retten, jura, det kan jo godt være. Det er det. Jeg skal i starten, der jeg vil kalde det at læse lektier hver aften, når jeg kommer hjem, og når jeg er færdig med børnene og sådan noget, børnene, så er jeg nødt til at læse nogle bøger og lære både det danske og det vietnamesiske sprog angående, altså de forskellige emner. Jeg har selv købt en lægebog og læst om forskellige sygdomme og om menneskets opbygning. Altså, man skal selv søge og lære om sådan nogle ting, og det gjorde jeg i starten. Nu har jeg ikke så meget tid til at gøre det mere, men jeg lærte undervejs, når jeg for eksempel tolkede for nyreafdelingen, og så måtte jeg ind og læse om forskellige ting, om nyre og sygdom og hvad det hedder på latinsk. Nogle af navnet og lægene bruge faktisk latinsk navn for sygdommen, selve sygdommen, eller de medicine, de giver til patient. Og de ord måtte jeg også have lært, både på begge sprog. Og jeg har ikke problem med at huske de danske ord, men de mest vietnamesiske ord, som jeg har problem med at huske. Det er mærkeligt nok, at jeg har det sådan. Jeg vil tro, at der er mange, der har, fordi man er ikke vant til at bruge de vietnamesiske sprog til hverdag, især inde i sådan nogle fagområde. Og der er vel også nogle af de latinske udtryk, som også er lidt intern, og der er vel også en måde, når du skal fortælle en patient, hvis de er ret alvorligt syge, så gør lægerne det jo også, i hvert fald på dansk, på en lidt mere indpakket måde, og sådan, men og de gør der det. Er det vel også lidt svært, man kan ikke sådan direkte tolke over. Det er rigtigt, altså i starten, når man arbejder med sprog, og så tænker man, i starten så er det med, at man oversat ordret, men det kan man ikke i længden, når jeg har arbejdet som tolk i en del år, så er det ikke ordret, jeg oversat. Det er meningen af selve, hvad hedder det, sætningen. Ja. Betydning. Betydning, ja. At jeg gør det. Så selvfølgelig så får man mere erfaring efter med tiden, og man lærer, hvordan man tolker. Nu går det meget nemmere end fra starten af, tænker jeg, fordi jeg har tolket så meget, så nu går det faktisk nemmere. Er det så en til en opgaver, hvis man kan sige det sådan, eller har du også noget med hjem, hvor du kan sige, det skal du have med hjem og lave en oversættelse på, for eksempel nogle dokumenter eller sådan noget? Jeg blev ringet op og blev bedt om at oversætte et brev, for eksempel. Eller ja, en gang med ja. Gør jeg det, altså skriftligt. Og det foregår også nogle gange via Skype eller via appen? Altså jeg tolker telefonisk, ja. Og videotolkning. Video, det er igennem Team. Ja. Og så fremmøde. Og så, hvad hedder det, skriftligt oversat. Det er de fire måder. Og lige sådan op over hovedet på dig, der hænger en masse kugler med, ja, fyldt med stjerner. Ja. Med små stjerner, ja. Hvad hedder det? Jeg bruger dem som afstressningsmetode.
Så jeg lavede dem forskellige, og putte dem i forskellige form af glas, kugle, vase, forskellige, som du kan se noget af det her i systolen. Og når jeg er færdig med dem, så tæller jeg dem, hvor mange der er i. For eksempel, der står, det er kugle, vase nummer 58, og der er 130 stykker i sådan en her. Og jeg var færdig med den 26. juli 2021. Sådan skrev jeg på dem alle. Alle de glas, de kugler, jeg er færdig med. Så på den måde får jeg styr på, hvor mange stjerner jeg har lavet i alt. Der er 5.300 stjerner i den her. Og de er glas nummer 67. Jeg var færdig med den 4. november 2022. Og hvordan får man den tanke, at man skal flette så mange tusind stjerner? Jeg sad og lærte mine to døtre at flette julestjerner og pynte op til jul. Og vi startede i 2018 med dem. Og så det var sjovt, og så sagde jeg til mine døtre, at skal vi prøve at flette den mindste stjerne? Og så kom, da vi kom ned til den her størrelse, så synes jeg, at det er så sød. Og jeg har en masse farvepapir, for jeg købte det, fordi jeg elsker at lave noget kreativt med mine døtre. Så begyndte jeg derfra at flette, og efter jeg har lavet den, så putte jeg i sådan nogle vaser her, og synes, ej, hvor ser det godt ud. Så fortsætter jeg bare indtil nu. Og det er år nummer 5, og hver eneste i dag sidder jeg med den, og tømt mit hoved efter dagen er gået, og mine børn er gået i seng, så sidder jeg og fletter nogle af dem, inden jeg sover. Jeg har sådan en punkt med altid, alle steder, ud at tolke. Så når jeg sidder og venter på læge eller sagsbehandler, så sidder jeg og fletter dem her, som jeg gør klar til at hjemmefra. Så det er der, hvor andre de sidder med strikketøj eller hækketøj? Ja, så sidder jeg med dem her og laver faktisk halvdelen. Hvis du laver en her, så kan vi jo se, hvordan jeg laver halvdelen af stjernet, når jeg er ude, og så færdiggør dem, når jeg kommer hjem om aftenen der. Fordi hvis man laver dem færdig, så kan de blive brasset og gå i stykket. Så jeg laver kun halvdelen af stjernen, de 8 rundt om, når jeg er ude på den her måde. Jamen, det ser jo nemt ud, men jeg tror, det er svært, hvis man ikke er vant til det. Nu har jeg gjort det i 5 år, og jeg har lavet over... Altså, dem her har jeg ikke talt sammen, men jeg har lavet 65.000 stjerner nu. Plus dem her, som... Og så, når det er... Det tager så lang tid at fylde sådan en op... Så går jeg i gang med noget småt, ligesom den lille panda der. Laver dine børn stadigvæk stjerner? Så? Nej, det gør de ikke. De bliver hurtigt træt af det her. De har ikke tålmodighed til det. Se, jeg er også i gang med den. Ja, den er her, den lille, lille panda. Ja. Hvad siger folk så, når de kommer her til alle de stjerner? Wow, har du selv lavet alle dem her? Men det er kun en meget lille del af det samlede altså antal, som jeg har lavet. Men det er ikke noget, du sælger? Nej. Nej, for man tænker, når man ser de her kugler, at... Der er mange, der spørger, om jeg vil sælge dem, men siger, nej, det er kun... jeg har det godt indeni, når jeg kigger på dem. Ja. Så... Har du en plan med, om der skal ske noget med dem på et tidspunkt? Alle de her? På et tidspunkt, ja, hvis... jeg kunne tænke mig, at... udstille dem forskellige måder, så kan folk komme ind og se det. Ja. Jeg har tænkt at gøre det hjemme hos mine forældre i Marslev. De har et kæmpe stort hus. En dag så vil jeg pynte alle mine stjerner op i deres hus. Og så, og så siger jeg, at det er for sjov, men det kan være, at det bliver til virkelighed en dag. At jeg vil komme i rekordbog en gang.
hvis der ikke er andre i verden, der laver så mange stjerner, som jeg gør. Spændende. Ja. <Yeah. laughs>